Hej Njert. Hej. Dejligt at have dig tilbage. Jo tak. Hvordan går du har det? Jamen jeg har det fint. Yeah. Lige kom tilbage til Herning. Klar til at spille fodbold igen. Er du i form eller hvad? Fordi nu skal du virkelig sidde og rykke her nede i C-truppen. Overhovedet ikke. Men det kommer. Jeg træner hver dag. Gør du det? Det kommer. Vi har en skala her, der hedder, er du lige så god som Firat? Og der er spørgsmålet. Er det skalaen? Det er skalaen. Nå, jamen det bliver det nemt så. Den er allerede overgået så. Dejligt at have tilbage. Jo tak, mange tak.